Jo, YouTube, hvad så der? Velkommen til min practice round fra Viborg af. Vi prøver noget nyt den her gang med, at jeg har opdelt practice rounden i to. Så i dag der får I halvdelen, altså front 9 i Viborg, og så i morgen der får I den anden halvdel. Og jeg har prøvet i videoen og interviewe dem jeg har taget med ud at spille. Jeg introducerer også dem jeg har taget med ud at spille. Jeg håber at I vil kommentere på det, hvis I synes det er noget vi skal fortsætte med. Og det samme med det her med at prøve at invitere nogen med ud at spille. I må gerne lige sige til hvis I synes vi skal se dem spille os, eller om det skal være mere stadig kun mig der spiller, eller om I også vil se nogle af de lokales plays og hvad de gør på banerne. Og ellers så håber jeg at I har lyst til at like og subscribe, og husk at trykke på klokken også, så I får besked hver gang jeg smider noget op. Og til sidst så håber jeg bare at I nyder YouTube-videoen i dag. Vi ses. Hej. Velkommen til Viborg Disc Golf Klub. Vi skal spille Fairway Cup i morgen, lørdag den 14. Vi er taget til Viborg i dag for at vise jer banen. Og et nyt koncept vi prøver fremover, det er at jeg har inviteret lokale med ud, så de kan vise os banen og vise os alle de smarte smutveje, de lokale ruter. Så jeg skal nok lige præsentere dem når vi kommer rundt. Jeg prøver at stille dem nogle spørgsmål om banen, noget om dem selv også, hvor meget de spiller. Og ellers så tænker jeg at vi er klar til at spille hul 1. Hul 1, par 3, 69 meter. Jeg går med Nebula. Den er ud og så ned til højre her, fra hvid af. Vi spiller hvid til Fairway Cup. Ja, så er der jo grund til at lave ret meget practice run. Hvor lang tid har du spillet? Jeg spiller 2 år. 2 år. Eller det er min anden turnering. Okay. November 22. Ja. Hvad er dit yndlingshul? Det er nok hul 8. Ja. Men det er fordi den er så demanding med dine skud. Det er krævende på at du skal virkelig ramme linjen. Ja. Og vi kan ikke engang se det. Udformningen med at det her den helt ned i bunden af skoven. Og når det er den helt ned? Ja. Den er virkelig krævende med dine skud. Ja. Så. Er den lav, den her kurv? Ja, den er sunket. Ja, og det synes jeg også. Hul 2, par 3, 48 meter fra hvid. Ned igennem til højre her. Meget smal fairway. Rigtig mange træer at ramme, rigtig mange dårlige steder at lande. Jeg tror, at mit play her, det bliver at lave lidt anhejser forhånd her med en zone. Ja, det er jo ikke et dårligt bud, nej. Fint. Ja. Nå, men jeg kom igennem hullet. Hul 3, par 3, 96 meter. Spiller cirka 110 med stigningen.
Jeg prøver lige at se, hvad vi gør. Prøv at se her hul. Jeg tror, vi prøver en cicada. Som det aggressive spil. Hvad? Ja, det bliver lige... Jeg prøver lige det aggressive play. Det bliver ikke så aggressivt, men det er okay. Ja, det er fint. Nu ligger det cirka 15 meter fra. Ja. Det var ikke godt. Det er ikke et gimme birdie, det her. Nej. Eller bruge alle de gode. Nå. Kører du? Så snakker jeg med Anders også. Nu snakker jeg med Frederik om hans yndlingshul. Hvad er dit yndlingshul herude? Jamen, jeg tror måske, vi er ude i en hul 7. Hul 7? Fordi den både kan være rigtig nem, ja, men også rigtig træls. Hvis ikke man kan finde ud af at kaste lige. Det er et meget lige til hul jo. Men man kan godt brænde fingrene, hvis man bliver lidt for aggressiv og tænker, at man skal lidt for langt. Ja. Det er den inde i skoven, der lige står i en lille lomme. Lige ned af et bakke og så ind til højre. Ja, det er præcis. Hvor lang tid har du spillet? Godt 1,5 år. Ja. Så næsten det samme. Jeg tror, Futte han er lige... halvt år mere. Han har lige et halvt til et helt år mere. Ja, okay. Jeg nåede ikke med på coronabølgen. Nej. Desværre. Men man kan altid blive bedre. Det er jo det. Håber man i hvert fald på. Det er jo det. Hvis man gerne vil blive rigtig god, så kan man altid se mine YouTube-videoer. Shut up mig selv. Hul 4, par 3, 86 meter. Der er Mando på venstre 3, nummer 4-3 herfra eller sådan noget. 5-3 herfra. Og så er der OB hele vejen langs kanten. Der står grønne pæle, hører jeg. Der definerer OB'en hele vejen op til kurven faktisk. Er der OB. Igen endnu et par hul. Men fordi det er practice, så tror jeg, at vi prøver også at sende en... Jeg tror, vi prøver at sende en aggressiv forhånd op også. Med den her. Jeg skal alligevel have varmet forhånden op, tænker jeg. Der er misset Mando i hvert fald. Prøv lige ind til. God gamle Old Trusty i stedet for. Lidt længere herover. Den skulle bare have. Den der nye skulle bare have haft noget mere anhejser på i stedet for. Jeg er forbi Mandoen. Nå, skal vi tage det sikre kast også? Sol. Vil være mit sikre kast her, tror jeg. Baghånd. Stille og roligt op. Og spille for parret. Jeg ville rigtig gerne ud over den der. Hvis man lige kunne komme forbi Mando-træet. Opad. Fairway. Safe. Jeg får lige et skud for dropzonen af også, bare så vi har det. Ikke fordi det er særlig nemt kast, men så er det godt at have det øvet, kan man sige. Jeg synes måske, jeg skal derop. Jeg prøver at tage den smallet. Vi er igennem, men det bliver meget hurtigt straffende, hvis man ikke eller rammer den Mando.
Også. Den er stadigvæk meget lige. Fik jeg. Hvad? Den er stadigvæk meget lige. Det var ikke så godt. Nej, de griber ikke så godt op. Hul 5, par 3, 70 meter. Den står lige heroppe i skovgrotten. Det er ikke et tunnelshot helt, man skal bare godt ind i den. Så 70 meter, lidt op ad bakke. Jeg tror vi går med vores Nebula. Så bare putte den der ind af. Så får sætte den højt. Hvor lader den glide derinde af. Lidt smal. Og det lyder ikke som om den rammer noget. Super. Siden så gik jeg på pension. Hul 6, par 3, 78 meter fra videre af. Den kører rundt i en bue her. Og det anbefales helt klart, især til turnering, at man lige sætter en frem, så man både kan se, at der ikke går nogen, men også så man ved, hvor disken de ender hen, hvis man kommer forbi svinget. Jeg prøver noget nyt i dag. Og så prøver jeg at kaste en Archer og se, hvor meget den flipper over. Så om vi kan få den til at rulle. Prosit. Tak. Jeg gør mig aldrig i ruller, så det skal nok blive godt det her. Den kommer til at cut roll helt vildt. Nå. Det var helt fint. Jeg tror bare lige at tage en forhånd også. Hvad siger vi? Det er 78 meter, ikke? Jeg kunne måske godt bare stille mig her. Og så bare køre en Raptor nedad. Jeg tror det er okay. Meget nu. Jeg ser bare lige en kort by. Hold 7. Par 3, 71 meter. Ned i skoven, og så lige et lille lomme ind til højre. Nede ved træet, der så ned i 2. Vil man gerne ned og lægge. Ja. Se, det regner en lille smule. Lidt våddisk. Det kunne godt virke, som om vi bare spiller Nebula rundt på 80% af hullerne på den her bane. Det var godt kick. Prøv lige at smide en boss dernede også. Rasmus. Ja. Prøv den her straight zone. Okay. Den gav jeg slet ikke power nok. Jeg synes også, zones er lækker disk. De sidder der næsten. Nej, jeg får nogle gange sådan en følelse af, den måde jeg står på lige nu, der kan jeg potte rigtig hårdt. Så det har jeg lyst til at prøve. Hul 8 er vi nået til. Par 3. 97 meter fra videre af. Vi skal op ad bakke og ned ad bakke og se ind til højre. Jeg kan lige præcis se kurven herfra. Men jeg prøver lige lidt forskellige disk. Og starte i de små, og så lad os arbejde os opad, indtil vi finder det kast, der fungerer nedad. Hvad så du på hovedet deroppe?
Altså ideen er der, den var bare lidt lav. For jeg tænkte nemlig, driven, den gør nemlig det samme. Var god. Jeg føler. Det var godt kick. Det var faktisk det, der gjorde, at jeg ikke ville kaste. Så måske skal det bare være noget, der flipper op. Jeg tror måske ikke, hadelsen er god, fordi jeg tror, den vil fortsætte over. Som du lige kunne se, den der gjorde. Nej, nå. Fint nok. Ja. Jeg skal altså lige prøve med den her. Det var sådan set det, den var købt til. Og se, hvordan det fungerer. Ja, det er som om, man skal lytte til de professionelle, når de gør. Nice. Ja, super. Hul 9, par 4, 132 meter. 132 meter. Der er en manu på højre træ. Det første højre træ nærmest, der står fremme her. Og så er der OB i venstre side. Målet er bare at komme så langt frem som overhovedet muligt. Og jeg tror, jeg prøver at gøre det med hadelsen. Så jeg kan få den til at flippe op, og så bare holde vinklen. Så var glat her. Skal jeg tage cicadaen? Der var meget glat lige der på det der spot. Jeg tror, det stiller mig lidt her. Ja. Ja. Old school passion. Lad os gøre det. Og så tror jeg faktisk godt, at jeg kunne finde på at kaste endnu mere bredt. Kaste deroppe af. For der fandt vi ud af weekenden. Den var lidt flippy. Den kommer i hvert fald op til mandoen. Og forbi. Det var ikke så godt. Ikke langt nok. Jeg satte et langt pot. Det er bare en af de dage. Yo YouTube. Jeg håber I kunne lide den første del her af practice rounden. De første 9 huller i Viborg. Vi nåede at få et spørgsmål på Instagram, mens vi var ude på runden, som jeg ikke nåede at få spurgt om. Og det var et spørgsmål, der lød på, hvad Frederik eller Futtes mest sjældne disk i hans kæmpe kældersamling var. Og til det kan jeg sige, at jeg skrev til ham efterfølgende, og der svarede han, at hans Paul Macbeth Greek eller Grease Coin Edition er nok det sjældneste han har, for der er lavet 500 af dem, og han har nummer 72. Jeg kan lige smide et billede af den her, så I kan se det. Og ellers så håber jeg, at I nød videoen, og at I vil se med i morgen, når Back9 den kommer op på YouTube.
Og ellers så ses vi til Barry Cup. Hej.